Sid i neutral stilling med ret ryg. Læn dig en lille smule fremad her. Nu skal du mærke strækket på bagsiden af det ene ben. Hold dit bryst nede. Det er vigtigt, at du ikke runder i ryggen. Du må godt holde stillingerne lidt længere tid, end jeg gør her. Så skal du strække ud i din balle. Læg det ene ben over det andet. Du kan eventuelt presse ned på knæet. Det er ikke alle, der har brug for det, men du kan prøve dig frem. Og så skal du læne dig frem igen med helt ret ryg. Læn dig frem fra hoften af. Du skal til at lave en sidebøjning. Hvis ikke du kan komme helt ned med albuen på bænken, uden at den ene balle løfter sig, så bare have hånden på bænken i stedet for. Få fat hele vejen ned langs med siden, men også helt dybt inde med din rygsøjle i en muskel, der hedder QL eller quadratus lumborum. Det er en, der rigtig nemt bliver stram hos mange kvinder, hvis man går og stritter lidt med numsen, så den er god at få strukket ud i.